Er vi klar? Ja. Er vi startet? Ja. Nå ja. Hvad skal jeg? Ja. Ja. Nej. Nå, skal jeg virkelig sådan helt? Jamen, jeg er jo ikke færdig med arbejde for i dag, jo. Så er det godt, at jeg har frokostpause, når jeg skal pakke sådan ind. Ej, hvor bliver jeg fin. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke har taget en rød bluse på. Det er rigtig fint, så det. Så nu ligner jeg da et rigtig juletræ. Den kan godt klare det. Ja. Har du sløjfer med? Ja. Du må altså sørge for, at jeg kommer ud af det her igen. Hvis du ikke tager med hovedet ind også, så vil jeg gerne være fri op. Jeg er klar forbi. Det er lidt tæt på. Vi har det hele. Ja, jeg kommer. Og du skal ikke klippe i mig bagefter. Kan du synge en julesang? Ja. Røg fra træets grønne top. Ramte Dennis rundt om mig. Du skal ikke kvæle mig. Jo, det er fint. Kan du ikke tage den her ud i min mund, inden jeg savler? Der er slet den. Du hygger dig, hva'? Ja, det er sjovt. Det synes jeg fejrer med. Ej, det var da en god idé. Så med teamwork. Er det noget, du har lært i Føtex, det der, Dennis? Så vil jeg godt lige vide, hvad værdien er værd af pakken her, fordi jeg er meget Det værd, koster Dennis. en 5-6 kroner, den her. Det var ikke så. Hvad plejer gavekort at koste? Du skal altså huske, at vi er kollegaer, så du skal også på dommerne. Pia, hvad plejer gavekort at ligge på? Altså, man kan få et, der er lidt mindre end med mig. Det ligger på de der 320 kroner. Det er den billigste behandling, vi har. Sådan. Ja. Det er super godt. Ej, hvor er jeg fin. Jeg vil lige fortælle jer, at det er faktisk rigtig varmt, det her. Tada! Så. Ej, det er super Jeg er godt. måske lidt stor til at komme ind og ligge under et jule.